Skål! Prøv lige sådan, ja, det ligner du sprøjter på. Prøv at sprøjte noget mere ud. Prøv lige at sprøjte noget mere ud. Lige noget pandekage der. Test det med barberskum. Og barberskum rigtig smager godt. Lige at vaske fingrene. Er du have smagsprøve? Ah, det Nej, går. tak! Du er testpersonen, du. Og så sukker også. Lidt sukker. Ja, det er jo altid godt. Hvad har vi nede i køleskabet? Hvad tager vi? Remoulade eller mayonnaise? Niklas, bare roligt, vi skal nok selv Er det ikke en, der er åbnet? Jo, en af dem. Skal du åbne den her? Så skal vi også lige have noget ketchup på pandekage. Ja, så kører vi. Barberskum, ketchup. Ja, så lige en løb. Nu lækre mad. Det er fint, det der. Nej, vil du også have noget løb på steg, jo? Er det ikke en af de? Hvad er det? Jo, der er sgu da en anden. Åbne den der. Det er remoulade, det er dejligt. Så tager vi også noget... Så tager vi også lige noget remoulade, jo. Ej, jeg skal se, hvad det er. Den har også åbnet. Og så tager vi også lige noget mayonnaise på. Ja. Det er dejligt. Hvad har vi mere? Skal vi ikke også lige noget ost, du? Gør ikke derhjemme. Vi er i Norge. Nasty, når han er gav med barberskum, remoulade, mayonnaise, ketchup i en mundfuld. Hvordan smager det? Kan vi lige få en kommentar? Ikke godt. Okay. Skal lige æde det derovre der. Nå, det kan du ikke. Kan vi lige se dig sluser? Syng det. Hold det ind i munden, vi gider ikke have det på gulvet. Syng. Det der vinter, der skal jeg så se ved efter. Kom så, syng. Kan vi så lige få tungen ud? Der er ikke noget bagved, vel? Op med tungen. Ja, det er godt. Nej, ikke noget. Det er flot, René.